Mødet med min gæst i dag var meget insisterende. Ikke i adfærd. Ej heller med de store armbevægelser og mange højt rystende ord for at fortælle, hvor meget han havde gang i worldwide sammen med sin hustru. Nej, det var roligt, vedholdende, stille, klart med et fast, varmt blik med store brune øjne, der holdt mig dybt koncentreret. Det var et blik, der ikke rykkede sig en centimeter under hele samtalen, men roligt understøttede de spændende budskaber, han fik over sine læber. Mit navn er Annemette Holstein. I den mest henrimende, store, gamle, smukt og lystindrettede præstegård i Søby har Jakob Strakosa sammen med sin hustru Ditte og deres to døtre indrettet sig meget personligt og lavet deres helt eget hypno-univers. Herfra udgår der apps, podcasts og snart YouTube-videoer, som når ud i hele verden. Firmaet hedder Hello Mind, og hvad det og meget andet går ud på, vil du blive klogere på, hvis du lytter med her. Dag er jeg taget til Søby. Det er siden regnvejr, men der er solskin og varme i det hjem, jeg er kommet ind i. Jeg er kommet op til Jakob Strakosa, der er gift med Ditte. Og Jakob, han har gennem årene udviklet en hypnoseapp. Han er hypnotisør, han er hypnoterapeut, og han laver hypnouddannelse. Hypnoterapi, ja. Ikke? Jo. Ja, det er rigtigt. Jakob, jeg har glædet mig rigtig meget til at komme herop. Jeg har også været sådan lidt over, fordi hypnose for mig, det har altid været en by i Rusland, og jeg har altid haft rigtig meget modstand på det. Så på den måde er jeg i dag nysgerrig. Jeg har ikke modstand på det i dag. Mm. Jeg kan bare huske den helt tilbage fra 80'erne. Ali Hammann, der lavede nogle shows, og der var jeg med til et af dem. Altså, det står for mig både som noget skrækindjagende, men også noget sådan, det var lige godt fandens. Ja. Og det er meget fascinerende for de fleste mennesker, når det er, de ser, hvordan hypnose det virker. Men hypnose er faktisk en helt dagligdags ting, som vi også oplever indimellem i kort øjeblik. For eksempel som det at falde i staver, hvor man står og kigger ud af vinduet og vækker et øjeblik. Uh-huh. Og så kommer man tilbage, men man har jo ikke været væk. Man vidste jo godt, man måske stod i sit køkken, eller hvis man sad i skolen og kiggede ud af vinduet og var væk et øjeblik. Og så kommer man tilbage, hvis læreren siger, ja, vil du fortsætte fra kapitel 17? Men man bliver lidt nervøs over, gud, hvor langt er vi? Altså, tiden er gået anderledes ind i en end udvendig. Og det hypnose, det er, at man bare vender blikket indad. Det er en meget kraftig indlevelse, hvor man er afslappet og indlevet. Man har mulighed for at få fat på sin langtidshukommelse. Så lad os, hvordan bruger jeg det til daglig, kan man sige? Bare lige ganske kort. Jamen, jeg har jo mest at gøre med at hjælpe folk af med ting. Ja. Det er ikke så meget at hypnotisere noget, de ikke kan lide at være noget sammen med. Jeg skal mere fjerne noget. Ja. Kan du give et eksempel på, hvad du skal fjerne? Og det kunne være for eksempel, hvis folk har en fobi, eller de er bange for et eller andet. Og det er lige meget, om det er en person, de er bange for, om det er et objekt, altså en eller anden ting. Flyskræk. Flyskræk, et fly, eller en tandlæge, eller at det er og, hvad hedder det, en situation, man kan være bange for, også åbne pladser, eller lukket rum, eller eksamener, osv. Der findes utrolig mange skræk og fobier. Og det man gør der, det er jo så, at jeg faktisk går, folk, man skal se lidt, ligesom de allerede har en hypnose, for den udløser sig jo på nogle uheldige tidspunkter, hvor de ikke har lyst til det. Så med deres bevidste sind, har de jo ikke lyst til at blive bange til eksamen, men de kan ikke lade være med det. Så der udløser Den indlæring, de har. De har lært noget på et lidt dybere niveau, end hvis man bare læser en brugervejledning til en blender, hvor der står, tryk på den her knap. Hvis det nu var, at man havde fået en skade, mens man havde prøvet den første blender, så var man måske bange for at trykke på blenderen fremover. Yeah. Eller ville ikke stå i et køkken overhovedet, fordi køkkenmaskiner kunne være farlige. Det forstår jeg, ja. Og det er det, jeg hjælper folk med, ligesom at få nogle af de der traumatiske minder, nogle af de uheldige oplevelser, nogle af de dårlige indtryk, få dem ud, sådan at de ikke er bange mere. Aha. Eller ikke har en dårlig vane. En dårlig vane, hvis man bider negle for eksempel, eller hvis det er, at man ryger eller drikker for meget. Mm. Jamen, man gør det, drikker jo ikke for meget, fordi man er super tørstig. Altså, hvis vi snakker alkohol. Nej. Og man er undersøgt for sukkersyre og sådan noget. De fleste, der kommer til mig, de har jo været hos lægen inden og fået undersøgt nogle ting. De har måske også prøvet nogle andre ting. Og så tænker de, at vi skal dybere ned. Og så ved man, at hypnose kan nok et eller andet. Og det er fordi, underbevidstheden, der har vi mulighed for at finde ud af den tidligere indlæring, der er.
Og opløse den, opløse hvis den er den. Negativ. Nemlig, ja. Så vi har ligesom et dobbelt sind. Der er noget, vi er bevidste om, vi gør. Altså noget, vi ved, vi gør, når vi gør det. Jeg tager nu den kaffekop, der står her, og tager en tår af den. Og jeg sendte en besked til min underbevidsthed, kan man sige. Ikke noget, jeg ikke i ord. Nej. Men jeg forestillede mig, at jeg drak af den, og så gør underbevidstheden resten. Den sørger for at styre min arm og tage kaffekoppen op til munden og sørge for, at den kommer rigtig ind. Det gjorde den jo ikke, da jeg var lille. Nej. Der var mange gange, hvor jeg skulle øve mig, indtil det her foregår automatisk. Ja. Mm. Og så kan jeg få, og det kan jeg gøre, mens jeg sidder og taler med dig. Så min bevidsthed, den er altså til rådighed. Samtidig med min underbevidsthed sørger for, at jeg kan tage en tår af kaffen, kan jeg stadigvæk tænke. Men hvis man nu lider af jalousi, som er en underbevidst følelse, der har man lært noget, ja, som har gjort traumatiseret en på et tidspunkt. Altså man er blevet ked af det, eller bange, eller blevet såret, eller ramt. Så har man fået et sikkerhedssystem, som nede i underbevidstheden, den vil holde øje med hele tiden, hvornår kan jeg blive svigtet igen. Ja. Så hvis der er en situation, hvis man går rundt alene, så er der jo selvfølgelig ikke noget problem, hvis man er single. Men hvis man lige pludselig har fået en kæreste, så vil den jo begynde at tænde det her alarmsystem. Og så vil det være i gang hele tiden. Og så er det sådan nogle personer, de kommer så til mig og siger, jeg er jaloux, og jeg vil så gerne være sammen med den her person, forstår ikke, hvorfor jeg er det. Og så kan vi afhypnotisere den tidligere indlæring. Det er fordi underbevidstheden hele tiden forstyrrer med at sige, pas nu på der, kig nu på telefonen, se hvad for nogle beskeder, der er skrevet. Hvorfor er de taget til London? Hvem skal de fotografere derovre? Mm. Eller hvad for nogle fester skal de til? Eller bowling med firmaet, og der er kommet nogle nye medarbejdere. Ej, det skal du ikke tage til. Så ja. Der er alle mulige sådan noget. Det er underbevidstheden, den har lært noget. Fordi der er jo nogle mennesker, der ikke er jaloux, de har jo ikke det problem. Nej. Så det er ikke noget, man er født med. Så jeg arbejder ligesom inden for de områder, hvor man ikke er født med det. Man har fået noget, man ikke skulle have haft. Indtryk, ja. Man kan også have forældre, der har slået en, så man simpelthen er bange for autoriteter, eller bange for at gøre noget forkert. Perfektionisme er også nogle ting, hvor man, hvis alt skal være perfekt og pinligt rent hele tiden, altså, der er et eller andet, der gør, der driver dem til det. Og, at man skal også gøre sig fortjent. Ja. Der skal være rent, før jeg kan slappe af, for eksempel. Eller. Præcis. Ja. Så der, det er det, de der ubevidste mønstre, noget, man kan være bange for, eller nogle dårlige vaner, man har. Eller, altså jeg har også arbejdet inden for sportspræstationer, for eksempel nogen, der godt vil være bedre til sport, men det er også oftest nogle begrænsninger, der ligger, som man kan fjerne. Ja, de som kan kunne være. Ja, der har været en for eksempel, som der har været ude, jeg kan huske en inden for motocross, så var han bange for starten, og det var fordi, at han på et tidspunkt var faldet rigtig meget, lige efter de var startet en gang. Så var han selvfølgelig nervøs for at give den fuld gas der. Og der, hvis man er inden for elitesport, så de der små sekunder, eller tiende del, nu har der jo lige været vinter-OL, og det betyder og de meget, det er det tæller. Yeah. Så rent mentalt skal man være 100% i orden. Man kan ikke have en underbevidsthed, der lige kommer ind og siger, ej, lad os lige vente et øjeblik, til vi er helt sikre. Så bliver du nummer chok. Ja, præcis. Yeah. Og så har jeg arbejdet med fødselshypnose også, altså ligesom at hjælpe kvinder til at føde mere behageligt, og hvor de ikke er bange for det ubehag, der kommer, og derved har mindre ubehag i kroppen. Kom med smerten. Ja, lige nøjagtigt. Og fordi det, der sker, det er, hvis det er, at man er bange, når man skal føde, eller bange for, at man ikke er klar, eller bange for, om det bliver gjort godt nok, eller der kan være mange ting, man kan være nervøs for, så kommer der stresshormon ud i kroppen, og livmoderen, den er en stor muskel. Mm-hmm. Den har sådan nogle cirkulære lag, og nogle vertikale lag, og så spænder den. Altså op, når der, fordi når stresshormon får muskler til at spænde, og det forhindrer V-bevægelserne i at flyde ordentligt. Så fødselshypnose eller gravidhypnose, det går simpelthen ud på at hjælpe med, at kvinden er så rolig, inden hun skal føde, og selv styre, altså hun bringer sig selv sådan ind i en dejlig selvhypnose, meditativ tilstand, så det er meget nemmere at gå med processen. Yeah. Og lade livmoderen gøre det, den er designet til. Yeah. For den ved jo godt, hvordan den skal føde barnet. Vi skal bare holde vores hjerne uden for det. Så det har været meget spændende. Ja, ja. Spændende. Det var rigtig dejligt at få sådan en all-round. Ja. Det var rigtig godt. Jakob, hvis vi sådan går lidt tilbage i tid, før du blev hypnotisør og hypnoterapeut med mere, så havde du en karriere, nu går vi lidt baglæns, så havde du en karriere et helt andet sted. Ja, det er rigtigt. Altså, jeg var opvokset i Hundested, eller vi kom i hvert fald dertil, efter vi havde boet i Sverige et par år, da jeg var helt lille. Startede jeg anden klasse der, og så
gik jeg 9. klasse på en efterskole i Frederikshavn, og kom ud og opleve verden lidt der. Det var en meget fri efterskole, det var helt fantastisk. I var ude at rejse simpelthen? Vi var ude at rejse, ja, til Italien og et par andre steder, hvor vi var meget mere rundt. Det var rigtig fint, i forhold til en folkeskole i hvert fald, ja, hvor man er. Og så, det var godt for mig i hvert fald, for mit, fordi jeg var bedre træt af skolen der, så at opleve noget andet, var rigtig godt. Det er også en svømmehal og computer og sådan noget, som der jo ikke mange skoler, der havde råd til. Nej, ikke dengang. Nej. Så den, det var jeg på, og så tog jeg så tilbage til Hundested, og gik på skole på gymnasiet i Frederiksværk. Ja. Og så skete der det, at i 3. G, der fik jeg en indkaldelse. Der havde noget af den alder, hvor man måske kunne komme ind i militæret. For så var det dengang, at man kunne blive trukket ind mod sin vilje. Ja. En tombola. Og de havde en rigtig tombola derinde. Altså, det var simpelthen sådan en, hvor de kørte rundt, ligesom man ser med Røde Kors har, når vi er nede på markedet. Ikke? Ja. Og du hiver et lille bånd af, og så åbner du, og får du et nummer eller ikke. Og det er nummer. En nitter, ja, et nummer. Så er de vedtaget, at alle dem under 30.000 eller sådan noget lignende, de skulle gå ind, og alle dem over, de havde frisag. Mm. Så hvis du ellers var blevet målt og vejet og passet ind i skabelonen, så kunne du få lov at prøve til målet. Og jeg fik så lavet nummer, at jeg skulle ind. Ja. Og så kom der lige pludselig, at jeg skulle til Bornholms Værn. Og jeg synes, det var lidt... Jeg ville godt have været inde på universitetet og læse biokemi der, fordi det biologi havde så meget høj interesse. Men det kunne jeg, altså selvfølgelig, at det ville spærre, at jeg skulle være værnepligtig i 12 måneder. Ja. At jeg ville i hvert fald godt hurtigere i gang. Men jeg søgte så ind som officer i flyvevåbnet. Jeg havde ikke lyst til at komme til Bornholm. Du fandt en genvej, fordi du ikke... Ja, fordi hvis det var, jeg kunne komme ind der, jeg søgte om optagelse der, og så kom jeg ind, og så sagde jeg, hvad så med min værnepligt på Bornholm? Jamen, vi ringer bare og siger, at du ikke kommer. Nå. Pup, så var det jo løst. Ja. Så det var ikke noget, og så tænkte jeg, at på officersuddannelse, der var det nemlig sådan, at først så er du værnepligtig, men den er kun på 3 måneder, og ikke på 12 måneder. Og så bliver du uddannet sergeant på 6 måneder, og så har du rekrutter derefter på 3 måneder. Så det vil sige, efter 12 måneder vil jeg jo være sergeant og have haft rekrutter, som jo også er meget god. Det er jo en lille mellemlederuddannelse, du får der. Yeah. Og det vil jo være fantastisk, hvis de nu har det smidt mig ud, så vil jeg ikke kunne bruge mig videre frem. Så har du fået noget med i bagagen. Ja, netop. Yeah. Man bliver målt og vejet hele tiden, nemlig undervejs. Men altså, det virkede sådan set meget godt derinde, og jeg kom til at prøve en masse forskellige ting, og... Det er jo fantastisk uddannelse, man får i flyvevåbnet inden for ledelse og pædagogik, organisation. Og du gik simpelthen videre fra sergeant til? Til premierløjtnant. Ja. Og derefter også ude og arbejde med ledelse, og så ind og blive uddannet kaptajn bagefter. Og så var jeg kaptajn, min kontrakt var oprindeligt på 3 år. Men jeg brød den efter 2 år, fordi at det blev for stift for mig derinde i systemet. Det var ligesom, der skete nogle omstruktureringer også, og jeg tænkte, at jeg har måske lige brug for at prøve noget andet. Så jeg søgte, der var jo kommet det her med kaospiloter og noget IT og sådan noget. Så jeg søgte ud i et, prøvede at søge en stilling i civil firma som udviklingschef og fik det job. Og det var i Lyngby? Og det var i Lyngby, ja. Og så arbejdede jeg der faktisk kun 1,5 år, indtil jeg blev bidt af hypnose. Ja, og hvordan skete det, når man sidder i et softwarefirma, og så bliver man bidt af hypnose? Det er jeg lidt nysgerrig på. Ja, men det er en slags programmering, jo, kan du sige, fordi vi har det her imprint, vi får. Ja, som vi snakkede om. Ja, ja. Det, hvor man lærer et eller andet, man ikke kan komme af med. Der er også jeg er også uddannet elektronikmekaniker, det fik jeg med i flyvevåbnet dengang. Og det er sådan noget med fejlfinding og fejlsøgning, og finde ud af i den her boks, hvad er det, der sker inden i den, siden den ikke virker, som den skal. Fordi man kan godt dreje på knapperne, men det er ikke det, der må være noget inde bagved. Og hele det der med, at du har den her bevidsthed, men du har også en underbevidsthed, der styrer dit nervesystem. Hvordan, det fandt jeg meget fascinerende, og jeg har altid været interesseret i pædagogik og undervisning, og hypnose handler i virkeligheden meget om indlæring. Så jeg fandt en bog, jeg tror det var en græker, der havde skrevet den bog faktisk om hypnose, den var så heldigvis ikke på græsk. Der var en, der havde formået at oversætte. Ja, det var dejligt. Var det til engelsk? Ja, den var på engelsk. Ja. Og så læste jeg den,
Og så prøvede jeg at oversætte noget af det, og så øvede jeg mig lidt i det, og så fandt jeg ud af, at det virkede, det gjorde et eller andet, og så tænkte jeg, og det var også dengang alle de der alternative messer, at det startede op, og jeg var lige inde og snus lidt til det. Men jeg var ikke så meget over på det der med krystaller og alle de der andre ting. Ja. Så jeg var mere, jeg synes, der var mere videnskab og teori bag hypnose. Ja, det var hypnose. Mere konkret også, tænker jeg. Altså, der er lavet, hvis du søger på den medicinske database ude på nettet, der hedder PubMed, der dukker der over 12.500 forskellige forsøg og artikler, altså samlagt, der er lavet om hypnose igennem tiden. Mm-hmm. Altså, der er rigtig mange gode ting, der er lavet om det. Mm-hmm. Her i Danmark for eksempel også, for nylig er der også blevet lavet forsøg med hjælp, hvor at det viser, at nogen, der har fået en hjerneskade efter for eksempel et biluheld, eller et motorcykel eller noget andet, men fået en hjerneskade, hvor de mister deres korttidshukommelse. Så de kan faktisk sidde og se en video, og så dagen efter kan de se den samme video, fordi de har glemt fuldstændig, hvad det var. Yeah. Der har hypnose kunne gå tilbage og aktivere hjernecellerne fra den gang af, hvor at de godt kunne huske, hvad det var, de gjorde. Og den proces, altså inden de havde bilulykken, Så det vil sige, hvis man nu var murer, så vil man blive sendt tilbage til, man forestiller sig, at man står murer, man vil blive sendt tilbage, altså i hypnosen, til at arbejde og forestille sig, at man laver de aktiviteter, man kunne huske, man laver, og det aktiverer så den der korttidshukommelse meget bedre, ved at man arbejder med det på den måde der. Og det er, så der, vi har lavet nogle forskellige, der er nogle, lavet nogle, for jeg har jo også selv været med til et forsøg med HelloMind, den app, vi har lavet. Ja, det er den app, vi har. Ja. HelloMind. Ja. Yes. Hvor gammel er den? Den er, vi startede jo faktisk lige da den første iPhone kom frem. Hold op. Vi bestilte en fra USA, og så måtte vi hacke den for at kunne lave noget på den, så vi kunne finde ud af, at vi havde kun 5 sessioner til at starte med. Men og hvor vi henne, Jacob, igen tidsmæssigt, hvor langt er det? Er det 2010 eller sådan noget lignende, tror jeg måske, det er 12 år siden, eller 12. Det er, altså man kan sige, selve der, hvor det tog rigtig fart, der har vi arbejdet med det i 8 år. Så vi har nok været i gang lidt på forsøgsbasis der. Mm. Og den er jo udviklet så mange gange, fordi de ændrer jo skærmstørrelser, og så skal du også lave noget på Android, og du ved så. Men det, der var ved det med, det er selvhypnose. Det er ligesom, at vi fandt ud af, at jeg kan jo kun behandle et vis antal mennesker på klinikken. Du har klinik i København. Inde i Valby. Ja. Og jeg har også en klinik her på Ærø, mit podcaststudie herinde. Ja, det skal vi ind og se bagefter. Yes, og det er jo. Men det er kun efter, når folk lige spørger til det. For selvfølgelig skal to fra Ærø jo ikke tage til København for at lave behandling. Altså, der kan vi godt finde en tid at få det gjort her. Super. Men appen der, den har vi været meget i gang med. Og det var, fordi vi fandt, at det med selvhypnose, at man kunne gøre det tingene selv. Ligesom vi har fået mobile pay, hvor du laver dine bankforretninger selv, hvor du selv tjekker ind ude i lufthavnen. Altså, det eneste, du ikke kan gøre selv, det er jo security, men ellers kan du onboarde, og du kan bestille billetter, og printe dem, og tjekke din taske ind, og alt muligt. Og jeg tænker også bare, men den, der har skabt problemet i sin tid, lad os tage et eksempel med jalousien, vi havde der, ikke? Den person har jo været der til stede, hvor problemet skete. Præcis. Så, uden rigtig at vide det. Nemlig. Ja. Så det, jeg bare skal hjælpe dem med i de sessioner, det er, at de ikke er for bevidst, tænker for meget over, hvad det er, de skal løse. Man bare glider med, så man bliver guidet ligesom der. Og så bruger jeg de teknikker, som jeg har brugt igennem de sidste 25 år, og har skærpet. Og så sker der det, at man kommer hen til det sted, hvor man kan afhypnotisere det. Og det tager måske lidt længere tid end en personlig behandling, men det er også meget billigere. Og du kan gøre det, hvornår du har lyst til det, altså on demand, altså når det er, du har brug for det. Og der nåede vi jo ud til, at nogen i altså alle mulige lande, vi er jo ja, det er lige, at jeg skulle til at spørge, om du må være rundt i hele verden. 179 lande. Du er godeste. Er tilgængelige. Og det er kun 2 steder, som appen ikke er blevet downloadet, og det er i Mongoliet og Centralafrika. Hvad skyldes alle det, tror du? Alle andre lande har ellers downloadet. Hvorfor lige netop? Jeg ved det faktisk ikke. Nej. Centralafrika, det er så Jamen det er ligesom den der, altså det er selvfølgelig midten, ikke? Altså, men det er også lidt ned, altså Sydafrika er vi i, men
Det er som om, det er alle de lande, der ligger i midten. Ja. Jeg kan ikke helt huske, nej, det er heller ikke, men der ligger jo, der er også ret meget ørken lige der. Jeg tør i hvert fald ikke sige på radio, hvad for nogle lande, jeg tror, der er der. Nej. Nej. Og så Mongoliet. Ja. Ja. Så det er ja. Alle andre steder. Alle andre steder, der er den blevet hentet, og der er nogen, der har prøvet den af. Så og betaler jo, man for, altså man køber, køber appen, eller hvordan ja, gør man? Den er gratis i 3 dage. Ja, det kunne altså, jeg se forresten, det var inde i går. Ja, ja. Mm. Jamen, det var godt, så du har alligevel jeg var lige, jeg fandt lidt ind, ja. Men jeg tænkte, det kan jeg spørge lidt mere om, når vi er færdige. Ja, ja. Ja. Så ja, med den, hvad hedder det, den er blevet hentet i alle de lande der, og det er ret fantastisk. Ja, det er utroligt. Altså, for de lille firma fra Ærø, ikke? Altså, ja, det kan man er fantastisk, sige. Det er helt utroligt. Ja. Men det viser jo også, hvor meget der kan laves netop fra en lille ø, som Ærø, ikke? Præcis. Altså, og det er jo også det, der bliver mere og mere tydeligt, med de mennesker, der flytter herover. Ja. At, hvor tit er du i København på din klinik? En gang om måneden, så er der over 3 dage, og så har jeg klienter fra 9 om morgenen til klokken 6 om aftenen, og det er det, jeg gør. Ja, hvad så med din uddannelse af hypnotisør? Det gør jeg 4 gange om året. Ja, så hvor du laver sådan en ugekurs? Ja. Eller? Ja, 2 hold om foråret og 2 om efteråret, og så får de får også adgang til noget online undervisning, så det er sådan en kombination. Ja. Noget fysisk tilstedeværelse, og så online bagefter, som følger med i. Har du noget sådan cirka tal på, hvor mange har du uddannet efterhånden? 750, cirka. Så det er over hvor mange år? 12-14 år. Fornemt. Ja, så det er ret mange. Ja. Og der er fint feedback. Det fik jeg lige med også i går, selvom jeg synes, jeg søgte. Der er meget fint feedback til dig. Det er der. Ja. De er rigtig glade for det. Og, altså, man kan sige, jeg har jo også prøvet alt inden for hypnose. Altså ikke måske ikke alt, men rigtig, rigtig meget. Også scenehypnose, det har vi ikke snakket så meget om, men hvor man optræder med hypnose. Når scenehypnose, altså på en teaterscene. Ligesom det du oplevede, det har man gjort der. Ja, dengang. Præcis. Ja. Sådan noget gjorde jeg jo også, da jeg var yngre, men alle de der ting, de ligger jo oftest i weekenderne. Og nu har jeg jo børn og sådan noget, og så har man ikke lyst til at tage ud i weekenden og stå hos en masse fulde mennesker, kan man sige, eller nogen, der har en fest og sådan noget der, og Jeg har jo optrådt på, altså for HK, det var det største, hvor der var 1000 mennesker derude, hvor jeg skulle lave hypnoseshow for dem. Og på Vega og sådan noget inde i København. Okay, ja. Da vi boede i Frederikssund, inden vi flyttede hertil. Vi har boet her i 13 år. Ja, det ville jeg lige til at spørge os om, hvor lang tid I har boet herovre. Ja. I købte præstegården i hvad? I, jamen for 13 år siden, til hvad nu har det været? Det har været i 1909. 9, ja. Pragtfuldt sted. Ja, jeg er rigtig glad for det. Ja. Dejligt stille og roligt. Og, ja. Smukt, og så er der god plads til at lave alle de udviklinger af hele konceptet. Ikke? Præcis. Jeg kan se, og at du arbejder sammen med dit og din hustru. Ja, ja. Ja. Hvordan er jeres samarbejde? Jamen det er, at vi... jeg gør bare, hvad hun siger, jeg skal lave. Nå, jamen... er det ikke sådan, det er? Det tror jeg så ikke helt på, men altså, det kan da jeg godt være alligevel. Jeg har nogle gode idéer, ja, altså. Og så fjerner hun nogle af dem. Nå, okay, jamen det synes jeg lyder klogt. Eller samler dem. Ja, det lyder klogt. Så hun, jeg er mere den der, kan man sige, muldvarpen, ikke også? Ja. Og hun er den, der holder lygten, og kan se, hvor vi skal hen af og har et bedre overblik. Mens jeg er god til at være udholdende og få lavet tingene og afslutte det. Så det vil sige, at vi kombinerer teamwork. Ja. Og vi kan jo tilrettelægge vores dag, som vi har lyst til, så vi kan også vælge, at nogle gange vil vi måske arbejde om morgenen eller sådan noget, så lave noget der og eftermiddag, eller også arbejder vi om aftenen, laver nogle ting der. Børnene er lagt i sig. Ja. Altså, så det er lidt forskelligt. Det er jo det gode ved at være selvstændig. Ja, præcis. Altså på den måde. Men man skal også være mere disciplineret, når man er selvstændig. Man. For man skal jo have lavet noget, jo. Det er rigtigt. Så, men det har været det bedste, vi har gjort. Ja. At arbejde sammen på den måde der. Helt sikkert. Ja. Jeg skal lige spørge dig inden, for vi skal jo rundt og se. Du har en podcastafdeling, og du er ved at lave noget YouTube derovre ved Frida Kahlo forhænget. Ja. Ja. Smukt. Ja. Jeg skal lige spørge dig, har du aldrig mødt modstand og sådan afvisning og tænkt, væk, det er ikke mig-agtigt, altså? Jo, der er jo ikke nogen, der bliver tvunget til at blive hypnotiseret. Men bare det at høre, du er hypnotisør. Nå, ja. Der er ikke nogen, der så lægger
afstand. Det åbnede meget mere op. Ja. Altså, der har været masser af de her YouTube-influencers, som også er jo blevet hypnotiseret. Mm. Altså, der, hvis nogen ved, Morten Mønster, og der er forskellige, jeg kan ikke huske, hvad de hedder alle sammen, men de er jo, der har de jo prøvet at blive hypnotiseret. Det har afmystificeret det. Og jeg har også selv været meget på fjernsynet, og lavet nogle ting sammen med metronomen, hvor man så, hvordan hypnose det virkede, og der har været manglende behandling på hypnose på fjernsynet, så folk ved det godt i dag, at okay, det kan bruges til flere forskellige ting. Så det er ikke ligesom, hvor der kun var én i gamle dage, hvor der, eller to måske, Jean Felix og Eddie Harman. Altså, der er jo mange hypnoterapeuter, og der bliver snakket meget mere hypnoterapi, end der bliver snakket showhypnose, kan man sige. Er der en kobling mellem healing og hypnose? Ja. Det kom jeg pludselig bare til. Ja, det er lidt svært at sige, synes jeg faktisk, sådan svare helt på, præcis på. Men det er bare en tanke. Ja, nonverbal hypnose, altså hvor man hypnotiserer folk uden det talte sprog. Mm. Giver, ligesom hvis jeg tog hånden hen foran her, så gjorde med min hånd sådan her, så har du en idé om, hvad det er, jeg mener, når jeg gør det. Mm. Det er ligesom at give antegn til at lukke øjnene. Yeah. Og der gør healing, der ligger du jo ned, måske, eller står op, eller det kommer an på, hvad for en type det er. Men der er jo også en præmis om, hvad det er, det går ud på. Mm. Og al hypnose er selvhypnose, så jeg tror til en vis grad, at man også bliver selvhypnotiseret og har nogle ønsker og nogle ting, man godt kunne tænke sig, der skulle ændre sig. Og jeg tror på, at mennesket kan ændre sig selv. Altså, vi har selv den energi og den power og den styrke, der skal til at lave forandringen. Mm. Vi ved bare nogle gange ikke, hvordan vi skal komme derhen. Nej. Men vi har evnen til det. Det er jo ikke mig, der behandler folk. De behandler jo sig selv. Mm. Det, jeg har øvet mig i, det er at hjælpe folk hen til det sted, hvor de kan behandle sig selv. Ja. Så det er ligesom at få den forløsning der. Mm. Og det tror jeg, der sker. Så jeg tror, der sker en del hypnose i både healing, også når folk er til klarvoyante, og så får de nogen, fordi de sidder stille, de er væk fra dagens trængsel og alarm og sådan noget der, de kan tænke anderledes. Mm. De får adgang til noget andet, som er deres egen underbevidsthed. Mm. Undervidstheden har jo ikke alle svar, og den kender ikke forskel på rigtigt og forkert, men den har al indlæring. Det man gør, og det man ikke gør. Ja. For nogle gange er det jo også noget, man undgår. Præcis. Det er ikke altid noget, man gør for meget af, som vi snakker om, at man drikker for meget. Det kan også godt være, at man slet ikke, altså at man undgår nogle bestemte situationer. Undvielsesmanøvre. Ja. Ja. Jeg vil ikke stige i graderne, for det er jeg ikke god til, eller det kan jeg ikke. Og selvom at personen er rigtig dygtig, eller kunne gøre noget mere, så kan de måske ikke bevæge sig videre frem i livet, fordi det er noget, de undgår. Så nogle gange er det også, fordi man undgår et eller andet. Præcis. Man kan også være bange for kærlighed, for eksempel. Så man vil hellere være alene, siger de. Jamen, jeg vil bare gerne være alene, men det vil de måske ikke i virkeligheden. Nej, angsten ligger et andet sted. Ja. Men så, ja. Så de der sikkerhedssystemer der, det er, så jeg tror, at folk kan selv afmontere ting, hvis de er i den rigtige situation. Mm. Jakob, skal vi gå lidt rundt? Ja, lad os gøre og det. Se. Ja, vi sidder jo her i det åbne kontor nu. Det gør vi nemlig. Og vi har lavet en lille lounge. Ja. Der er to sofaer. Lige her, jeg sidder, på en tremands, og du sidder på en tomands. Og den købte hinanden. Ja. Og med et hjemmelavet bord her, hvor vi skar benene af og satte nogle hjul på og lavede lidt mønstre herude i kanten. Ja, det er smukt. Og lamperne er også genbrugende fra Netto. Der er også nogle lanterne, som vi så har sat lampefatninger i. De var sådan til fyrfadslys og bringer, så vi vendte dem om. Så det ligner lidt sådan en opiumshul. Ja, lampe. Det er rigtigt. Med de der kinesiske motiv. Ja, præcis. Men ellers så... et dejligt lyst og åbent rum. Ja, kontor. Hvor I har hver sin siddeplads. Ja, masser af computerskærme selvfølgelig, fordi vi går på nettet. Men det er jo det fantastiske ved det her, at man kan sidde herop og være på nettet, og der er fuld aktivitet og holde alle mulige møder med. Jeg taler jo med folk i Indien. Her forleden havde jeg et møde, hvor den ene sad i Spanien, den anden var i Costa Rica, og jeg var på Ærø. Ja, men altså... Er det ikke utroligt? Jo, det er altså fantastisk. Det er helt vildt. Ja. Det er... Så der kørte vi det møde, og så kan jeg bagefter gå udenfor. Altså nu har det ikke været så fedt med alt det blæst og regn osv., men om altså foråret og sommeren, så går man lige udenfor, og så er der helt roligt. Yeah. Og fugle, der piper og sådan noget. Det er ikke, man sidder ikke i København, og så er aktivitet indenfor og aktivitet udenfor. Det, jeg kan godt lide den vekselvirkning. Den er og jeg helt elsker med haven, og gå ud og kunne plukke noget, og finde en, altså
blomster eller bær eller lave et eller andet derude. Vi har lavet mange hyggelige ting derude, også med hønsegården og alt sådan noget byggeri. Men lad os gå ind og kigge på. I er meget skabende, det kan jeg godt fornemme. Det er spændende. Studie 2, og her kommer vi så ind til podcastrummet. Og studie 3. Ja, der er to lydstudier lige på vej herinde af, og det er nogen, som vi byggede i sin tid. Fordi jeg fandt ud af, at hvis lydstudiet det var bygget op ad væggen, så kunne nogle lyde godt komme igennem udefra. Så hvis der er luft rundt om, som der er nu. Åh ja, det er sådan nogle kasser, der faktisk står inde i rummet her. Ja. Så virker det bedre, og man kan jo allerede høre, hvis vi bare stikker hovedet herind. Prøv at sige noget derinde. Ind her. Hvis du tager den ind, så kan man helt sikkert tydeligt høre forskel på, at det er meget mere blødt herinde. Lyddødt. Ja. Og jeg satte en fin lampe op, jeg købte over hos Ulrik. Det er norsk glas, den der. Retro. Ja, lige nok retro-lampe. Så herinde, der podcast-studier, det er så også behandlerrummet. Ej. Så der er en kasse herinde, der er tavlemaling på væggen, fordi så kan vi stå og få masser af gode idéer. Der står forskellige brainstorm. Ting. Ja. Det er nemt lige at tørre af, og så kan man gå i gang igen. Ja. Selvom det her det nok har hængt der i mindst 2 år, fordi der jo har været corona. Så det vil sige, alt er jo ligesom bare... Det var jo, har været helt anderledes. Ja. Andre ting, man skulle lave i den tid. Så jeg er rigtig glad for... Hvad har du lavet for eksempel, som er anderledes i forhold til, hvis ikke der havde været corona? Jamen altså, da der var forsamlingsforbud og loft, og lige pludselig, så måtte jeg ændre på undervisningen, så jeg kunne ikke få så mange kursister på samme hold, for det måtte man jo ikke, og så videre. Folk begyndte jo også at miste deres arbejde, og der var nogen, der havde booket altså til uddannelse og så videre. Så de havde lidt udfordringer med at finde kapitalen til det, så der var også noget, hvor jeg måtte komprimere og flytte rundt på nogle hold. Og det var på det uddannelsesmæssige, og behandlingsmæssigt, der var der jo, at vi skulle sidde med have mundbind, og folk skulle testes, og alt det der. Mm-hmm. Men altså, vi løste, og så har vi så arbejdet rigtig meget på HelloMind i mellemtiden også, og på det, vores online ting her. Blandt andet det der lille YouTube-studie, vi har lavet her også. Ja, det vi skal op og kigge bagefter. Ja. Ja. Men herinde er podcast-studiet, der... Hold da op. Og der kan, hvad siger du, der kan folk prøve at fortælle, hvordan det bruges? Jamen, så hvad hedder det? Altså det her, det var det første lydstudie, jeg lavede. Det var det, der var op mod en væg. Og derfor, at man kunne høre, hvis der kom en bil kørende sådan lidt svagt. Men det skal bare være helt i orden på de andre optagelser, vi har. Men podcast, der gør det ikke noget, hvis der er lidt ekstra lyd, der kommer. Nej, det giver lidt liv. Det giver lidt liv, ja. Hvor man sidder henne. Mm. Så min mening, det var... at jeg godt vil lave nogle podcastserier omkring, hvad hypnose det er, hvad det kan gøre, og måske interviewe nogen, der har prøvet det, måske også vise nogle behandlinger, altså nogen, der har et problem, og vi snakker om det, og så løser vi det bagefter. Så det var sådan lidt ideen og tanken om det. Mm-hmm. Og også interviewe nogle andre fagpersoner osv. Men altså, vi har jo så rigeligt at lave, så det er mere og mere at prioritere, hvad vi laver, hvornår. Fordi hvis vi starter op på noget, så skal vi også gøre det færdigt. Ja, netop. Ja. Ja. Ja, så det er podcast. Og vi går videre. Studio. Men det har hele tiden været meningen, at vi godt vil lave altså vores studie her ovenpå. Så har jeg privaten nedenunder. Ja. Men det er jo også sådan, det fungerer nu, ikke? Jo, ja. Det er det. Og herinde, det er jo så... Nu må vi lige slå Frida Kahlo halvover. Ja. Ups. Ja. Og hvad har du gang i her? Jamen, det er så et YouTube-studie, eller et studie til webinarer, hvor jeg kan køre dem, og hvor jeg så har en greenscreen her, og så belysning og rigtige mikrofoner og alt sådan noget, så lyder den bliver helt, helt god, og billedet også bliver godt. Ja. Og det er meningen, at jeg vil kunne lave det meste selv, fordi så, hans system og en struktur i det, og så går det hurtigt, for lige så snart man begynder, hvis man har en hel produktion og har mange med, så tager det også længere tid, før du får noget ud. Mm. Så i min verden, der er det oftest, vi starter med 80%, får det ud, og så kan vi altid optimere lidt på det, hvis det er nødvendigt senere. Mm. Men ting behøver ikke at være 100%, fordi man lærer jo også,
af den feedback, du får fra brugerne. Ja. Så hvis jeg nu havde brugt uhyggelig lang tid på at lave noget, og så tænker, det er det bedste, og så siger brugerne, det synes vi ikke. Så er det ærgerligt, at man har brugt så meget tid på det, så jeg vil hellere hurtigt have noget ud, ligesom vi gjorde med appen, hvor vi lavede nogle sessioner, og så fandt ud af, hvad kunne folk lide, hvad ville de have, og så skyndte vi os at udvikle videre derfra. Så det er det der med, at hurtigt få noget ud på markedet. Ja. Det er vigtigt. Ja, for at få responsen. Ja. Og justere. For at vide, om du er på det rigtige spor. Ja. Så kan du altid iterere og så udvikle videre, og gøre det bedre og bedre. Ja. Så. Møder man misundelse i sådan en branche her? Altså, det ved jeg ikke. Jeg har ikke sådan tænkt over det. Altså, men nu, det problem har jeg måske sådan, altså, vi har altid lavet vores eget, dit og jeg. Og jeg synes meget, vi har været forløbere på mange ting. Altså, fødselshypnosen, den bragte vi til Danmark. Den moderne hypnoterapi bragte vi til Danmark. Dengang, da der kun var suggestionsterapi. Suggestionsterapi, kan jeg også godt huske. Ja. Ja, den har jeg også selv været. Så vi lavede også appen der, Hello Mind, og det var den første, der kom med hypnose i Danmark, og kom også ud i udlandet jo, ikke, og har konkurreret med, vi konkurrerer jo meget mere med de engelske, end ikke så meget danske, det er jo mere udenlandsk, hvor at vi har udfordringer med nogle andre store spillere, der er på markedet der. Men I kan være med? Ja, det kan vi, fordi vi lavede så også, altså Aarhus Universitets Hospital er jo et meget anerkendt hospital i Danmark, og har lavet et forsøg, vi brugte 2,5 år på det, ikke også, og fik støtte af Innovationsfonden. Ja, for jeg tænkte med lægevidenskaben, hvor de var i alt det her. Og vi har et advisory board også med både psykologer og læger og en professor også. Det er Lars Østergaard, som jo har været meget på fjernsynet. Mm. Og de er super dygtige, alle dem der, de er bare med på at gøre det her til noget rigtig godt. Ja. Fordi det hedder jo e-health, eller digital therapeutics, altså sådan noget her. Og det er jo, prøv at oversætte det. Ja, det er sådan en digital terapi, altså hvor man i stedet for at tage en pille for sine mentale problemer, hvis man har angst, eller man er ked af det, eller noget. Det kunne godt være, der var en årsag til, at man var bedre. Man har nok ikke været ked af det, da man var 2 år. Altså, jo. Men ikke på grund af sådan nogle ting, som man oplever som voksen. Men ikke, da man kom ud af mors liv. Nej. Der må man være sådan andet end fødselstraumet, kan man sige. Ja. Som jo, ikke, det er jo ikke det, vi kan sige, at det er skyldes alt, at man har fødselstraumet. Det tror jeg ikke på. Man kommer ud, og vi må, efter alle de millioner år, og den udvikling, mennesket har været igennem, så må vi jo være nogenlunde okay. Mm. Hjernen udvikler sig så, ja. Op til vi 21-24 år, først der er hjernen helt færdigudviklet. Så der er nogle ting, der bliver udviklet, mens at vi lærer ting. Så nogle gange kan man få et indtryk eller lære noget, inden hjernen er helt færdig, og man kan fejlvurdere nogle ting, og det er jo det, vi arbejder også med. Også fordi man lærer det for tidligt, tror jeg. Ja. Vi er udsat for noget, man ikke har forstand på, eller bliver skilt ud af en eller anden, og man ved ikke, at det var den person, der måske var fuld, der skilte en ud, og det var derfor, de gjorde det, man troede, man havde gjort noget galt. Og så kan man lære noget, og det kan vi fjerne. Og det er sådan nogle ting, kan godt gøre en angst eller ked af det senere i livet. Mm. Fordi så er der en årsag, og der er så noget, der har trigget det. Måske man har været presset på arbejdet, men det er ikke det, der har været det, der har været årsagen. Det er symptomet. Nej, lige nøjagtigt. Ja. Så det vil sige, at det er noget, der er super spændende at arbejde med, og det er med digital terapi, det er så, at hvis det nu er, at man kan lytte til noget og ændre sin hjerne, måde at tænke på og føle på og handle på, så vil det jo være meget mere sundt og mere økologisk, end at tage en pille, som ændrer det komplicerede system, der er inde i. Piller virker jo og opfundet til, at de gør det, de skal, men de kan også være svære at gå af med for folk. Der er mange, der tager angstmedicin og antidepressiv i meget, meget, meget lang tid, og det har også bivirkninger. Det har det her jo ikke. Altså, det er jo mere, du bruger det, jo bedre virker det. Ja, en positiv bivirkning. Ja. Indtil man forhåbentlig ikke skal bruge det mere. Vores Hello Mind appen er som ligesom de røde busser, hop on, hop off. Ikke? Ja. Så du går på den, mens du har brug for det, og så får du løst dit problem, eller du får dæmpet det måske, til et niveau, som der er okay for dig. Og så kan det være, at man hopper af den, og så kommer tilbage til den, med det eller et andet problem senere, man har fået. Så det er det, vi vil ligesom godt have. Jeg stod ind i den her sådan lille holder. Ja. Men det er meget spændende. Ja. Det er
Så vi har gået vores egen veje med tingene, og så bare prøvet noget af, fordi vi selv synes, det er fedt. Ja. Vi synes, det kunne være super spændende at lave sådan en app, der telefonerne kom og havde mere hukommelse. Og så gjorde vi det. Ja. Og vi har andre ting, vi har i gang nu. Er det også noget, du vil fortælle om, eller er det sådan noget, der ligger i støbeskeen, som først ser dagens lys noget senere? Ja, så altså, der er jo det her med studiet her, ja, hvor vi godt vil lave noget mere indhold. Fordi vi har et produkt, der er færdigt. Altså, vores ting er færdige. Og vi vil godt fokusere mere på salgsdelen og markedsføringsdelen af det, og oplysningsdelen, at folk kan finde ud af mere, hvad det er. Vi har også der er også nogle film med her fra YouTube. Ja, altså, ja, ja. Det film og lyd og hvad hedder det, indhold. Altså, på den måde, den type indhold. Så det ikke er hypnosesessioner, vi laver, men mere. Jo, det laver vi også, men mere det her. Så det er vi meget spændt på, at lave noget mere af. Hvornår ser det dagens lys, Jacob? Jamen, det er jo løbende, vil jeg sige. Nu skal jeg over til København og behandle en masse klienter her i næste uge. Og ugen efter skal jeg uddanne i Jyllinge på Badehotel Jyllinge, Søfryd. Ja. Dejligt sted, så hvis der er nogen, der lytter med her og tænker, gud, måske jeg skulle lære at hypnotisere, for det kan man godt. Det kan man godt. Alle kan lære det. Ja. Og man kan, så der skal jeg hen og gøre det der på Jylling, og det glæder jeg mig også rigtig meget til. Og det er jo sådan en afveksling, så kommer jeg lige lidt af øen, og så kommer jeg tilbage igen. Man kan virkelig mærke det med Ærø, når vi skulle tale om det. Ja, det synes jeg, vi skal. At det er så dejligt. Ja, hvad er det, der er så? Hvad er det, Ærø kan? Det med, at du tager den færge, altså hvor du føler, at du tager fra et sted til et andet sted. Du sidder ikke bare i din bil og kører, kan komme til alt. Du er nødt til at planlægge lidt. Og det gør det til mere en oplevelse, synes jeg. Så det er dejligt at komme ud og kan hente inspiration, selvom det ikke er til de fjerne lande, jeg rejser. Så er det. Nej, men det virker alligevel fjernt, når man tager af øen, ikke? Fordi vi sejler. Ja. Ja. Og jeg synes, jeg kan mærke forskellen, når man kommer tilbage. Jamen, jeg er enig. Hvor at her er der bare sådan en dejlig ro på en eller anden måde. Og det kan jeg jo godt lide for nervesystemet, når jeg nu arbejder med nervesystemet. Balance. At det yder, at det påvirker en positivt. Ja, det giver balance i forhold til den uro, der er andre steder. Ja. Storbyen. Det er nemmere at falde til ro her, synes jeg. Fordi selvfølgelig oplever jeg også ting, ligesom alle andre, som man skal håndtere og forholde sig til og reagere på. Præcis. Og tage beslutninger og sådan noget. Men det er nemmere, synes jeg, når der er ro rundt om en. Så det synes jeg er dejligt, at have nogle fysiske omgivelser, man føler sig godt tilpas i. Og det gør vi her. Haven er også dejligt, man kan lige gå ud, og så er der helt roligt derude. Jacob, har I nogensinde tænkt på at lave kurser herovre? Ja, det gjorde vi i starten. Ja. Men, og vi har også haft kurser herovre på et tidspunkt, fordi vi renoverede jo udsigten. Det er den gamle Clinton, lavede det om. Ja, nede i Marstal. Ja, og der kørte vi nogle kurser på et af årene der. Men vi var ikke rigtig helt klar med en masse ting. Men sådan er det jo, når man er en go-go-virksomhed, så er det bare i gang. Ja. Der var simpelthen hundekoldt på det første kursus. Altså, der var nogen, der havde lå i dobbelt tøj og sådan noget. Så jeg vil hellere nu sikre mig, kan man sige, at komme hen til et sted, som er vant til at køre det. Og det er, de der basis-ting er i orden. Ja. Og der kommer jo alligevel en del fra Sjælland af også, så det giver god mening at holde det sådan nogenlunde tæt på. Nogen vil godt køre hjem om aftenen. Det er ikke internat, så det vil sige, at de kan køre hjem om aftenen. Ja. Sådan her på falderibet, er der noget, du sådan vil sige? Du har sagt så mange spændende ting, og det har været en spændende rejse. Er der noget, du sådan afslutningsvis får lyst til at sige sådan? Ja, så altså, sådan en god idé til alle, det er sådan det med at tage ansvar for sit eget liv. Det synes jeg, det betyder ikke at lade andre styre eller bestemme, hvad retning man skal tage, men selv sætte sig ned med en kop te eller kaffe, og så tænke, hvad kunne jeg godt tænke mig? Hvordan vil jeg godt have det? Og så hvordan skal jeg nå derhen? Ja, så lave en lille bitte plan for det, og så put lidt af det ind i din hverdag hele tiden. Det behøver ikke at være store ting, men bare noget, der hele tiden går hen imod dit overordnede. Så flytter sig fra det, man ikke skulle være. Ja. Fordi der er mange i dag med markedsføring og reklame og så videre, der vil stoppe produkter ned i hovedet på en af alle mulige typer,
for at gøre en følelsesløs. Altså fjernsyn, alkohol, mad og alle mulige andre ting. Altså det er, og vi har jo ting, vi skal lave, hvis man har børn, eller hvis man har familie, eller børnebørn, eller hvad det måtte være. Der er jo masser at tage sig af. Men det med at lige at tage ansvar for sig selv, og så sige, jamen jeg kan godt, uanset hvad min fortid har været, så kan jeg godt ændre mig. Det tror jeg vil være min sidste sætning. Altså uanset ens fortid, så kan man ændre sig. Tak skal du have. Velbekomme.